Hos os i Alkohol, der valgte vi at blive indsatspartnere for efterhånden mange år siden, og det var et meget naturligt næste skridt i den rejse, som vi allerede havde gang i vores samarbejde med Insights. Det er et fantastisk værktøj, det hjælper os i de opgaver, som vi skal løse, men det med at være indsatspartner gør også bare, at vi får et endnu tættere samarbejde og endnu tættere, mulighed for rådgivning og sparring med folkene ude i Insights. Så det er et rigtig godt supplement til mig, ikke kun som erhvervspsykolog, men også som facilitator på de her mange forskellige undervisningsdage og workshops. At der altid er nogen, man kan få fat på og ligesom sådan kan berige min værktøjskasse. Det har været en helt klar fordel, lige siden vi gik i gang, og noget vi sætter rigtig stor pris på. At være indsatspartner fungerer for os rigtig optimalt. Dels er der hele det her med, at der er et enormt godt fundament, vi kan gå ud og arbejde med. Der er enormt mange pædagogiske værktøjer, der er altid hjælp at hente. Insights er som partner enormt imødekommende, tillidsfulde, loyale, hjælpsomme. Alt det, vi også selv går op i, og alt det, vi gerne vil være for vores kunder. Og man kan altid finde inspiration. Der er altid nye værktøjer. Vi kan altid selv komme på workshops, og det er også noget af det, vi går op i. At bruge læring på os selv. Vi bruger selv Insights internt, og er sindssygt glade for det. Og udvider også hele tiden med de nye produkter, så vi prøver det af på os selv, tager vores egen medicin. Jeg vil helt klart anbefale alle, der arbejder med Insights, at blive partnere. Det at være Insights-partner fungerer i hvert fald for os som det at have en rigtig god ven, en rigtig god sparringspartner, som man altid kan få fat på. Når vi er ude i organisationer, er der rigtig mange i HR, der bliver nysgerrige på det her værktøj. Og jeg synes bare, go for it. Det er både hjælpsomt, men det er også noget, hvor I kan implementere det og bringe det videre i dagligdagen bagefter. Så jo flere, der er med i det her, jo flere, der forstår det og forstår teknikkerne bag, jo bedre er chancen bare for, at vi får det her implementeret og får en god kultur, en god organisation, som i sidste ende giver rigtig gode resultater.